sammen og velkommen til denne her video. I dag skal jeg åbne to booster packs. Sun and Moon. Så jeg skal lige beslutte, hvad jeg starter med. Jeg starter med denne her. Og så har jeg gjort det, jeg skal åbne denne her Pikachu Mappe. Jeg skal begynde. Sådan. Vi har den her til start. Denne her. Okay, den er faktisk meget sej. Denne her. Og denne her. Og denne her. Og en energy. Synstype energy. En glimmerpistol. Healing pistol, tror jeg det er. Den her kan jeg simpelthen ikke åbne. Så tager jeg saksen. Nå. De er vildt seje, de her nye Sun and Moon. Hov, det var lige to kort. Er det da udmærket? Sun and Moon. En Water Energy. Nu er sådan en. Hvis den hedder. Spillekode. Koden her kan I bruge. Pokémon Trading Card Game. Det er til det spændende. Pikachu. Mappen. Stik på. Det her, det er en meget anderledes mappe. Der er en lille stik på. Men kortene, de tages ikke ud op i toppen. Kan lige prøve at vise mig en af de andre her. Puttes ind i siden. Så. Det er en meget fed mappe. Også 200 kroner. Nu har vi bestilt den, så den er lidt billigere. Og for BR. Og så køb de nye Sun and Moon Pokémon kort. Tak for at I så med alle sammen. Jeg håber I smed et like på den her video og hit subscribe til kanalen. Eller abonner. Og